Einer. Wie flittet? Til Odense. En lille lækker portalet. Hun trykker om lige ud her. Men vi flyttede, og ja, jeg tror, at I har set det, eller så kommer I til at se en lille rundtur af, hvordan her ser ud. Nu på vores, det er i princippet vores anden dag. Vi overnattede her i går. Nikolaj, han tager først færdig klokken 12. I dag, der har vi bare sat ting på plads, og så har min mors søster hjulpet med at sætte køkkenet på plads. Og så kommer der bare mere her de kommende dage af, hvordan her kommer til at se ud. Det er 30 grader. Ja, ja, det er 30 grader. Det er bare vigtigt at sige, fordi vi har det så varmt. For helvede. Og ser ud, som vi gør. Det er fint. Og nu er det yeah, 13 det reasons why. Good. Det er en ny dag. Det er torsdag, tror jeg, i dag. Vi har sovet her to gange nu. Nikolaj, han er nybog for at male væggene der, hvor vi boede før. Så har jeg jo barnet og hunden, så vi har lige ved at gå. Lægge ud i barnevognen. Og så prøver jeg ligesom at ordne de kasser, der hører ligesom til stuen og sådan noget der. Og når jeg så er færdig med det, så skal jeg op og prøve at ordne hendes værelse og vores sådan garderobe. Fordi som vi har set i det der klip der, så ligger der tøj overalt. Og det bliver et stort stykke arbejde, men hernede der vil jeg gerne lige have orden først, fordi sådan, der skal være plads til hunden, men ikke mindst vores lille pige, hvor jeg prøver at lave sådan et ja, legeområde. Så lige nu der er jeg i gang med de her kasser her. Køkkenet ser sådan set fint ud, der er bare sådan rengøringsmiddel og sådan noget. Men jeg vil bare gerne sådan have tingene fordelt herinde. Vi har nogle ting, der skal op på nogle hylder herovre, men det kommer. Så er Luna vågnet, og vi har leget lidt, så nu er hun ved at være en lille smule træt igen. Jeg har ryddet stuen her. De kasser, der var her, er ryddet op, og så har jeg sådan prøvet at sortere noget af det, der sådan skal op, og så er der stadig nogle kasser der. Hendes legeområde er som der. Jeg lukker lige deres skab. Så ser det rodet ud, når det ikke er overbærende. Jeg snakker lidt, som om jeg hele tiden snakker til en baby, men sådan det. Hun ligger lige der på det lidt. Så er der køkkenet. Det ser også okay ud. Altså, jeg glæder mig til at få noget lys op, fordi der kan hurtigt blive mørkt herinde. Men altså ja, der er ikke så meget ryddet op her, men jeg har lagt et tæppe her, som jeg tænker måske godt kan fungere. Rykket bordet en lille smule, fordi hvis I kan se det, så er der sådan en tsk i loftet, som jeg gerne vil have den af i midten af. Og så har jeg bare lige støvsuget, og vi skal trukke noget ledning over til fryseren. Men ja, jeg synes da, at det går fremad. Så nu skal jeg til at prøve at se, om jeg kan ordne lidt af det ovenpå. Har du spillet sutten ud, mus? Ligger du og leger? Er det sjovt? Spiller du sutten ud? Nej! Nej, du fjollede. Det går fremad. Udover vi mangler noget til det her, så vi skal købe den nye af de her Oma-reoler ude i IKEA. Så jeg kan bygge den færdig, den der skal være her. Men nu vil jeg prøve at hænge lidt tøj op af det, der ligesom skal hænge her. Mine kjoler og sådan noget. Så det er projektet, og så bagefter så vil jeg lige have rykket hendes værelse på plads. Ja, vi skal have dit værelse på plads, skat. Det er dagen efter. Vi har samlet os i tid nu og skal have alles på plads. Og vi har Queen. Det er mega godt. Se hvem sagde stop. Ja. Det gad du ikke med. Nå. Jeg vil gerne ned og slå bag, hva? Mm. Jeg tror mig, jeg sagde enig. Long time no see. Der er gået et par dage. Måske en uge. Ej, ikke helt en uge. Der er gået nogle dage, siden jeg filmede sidst, simpelthen fordi jeg har været lidt dårlig. Vi har haft lidt meget at se til.
Så det har jeg ikke lige fået opdateret jer på vores flytteting, stand og hvordan det hele det ser ud. Men jeg kan lige give jer en opdatering på stuen, for som I kan se bag mig, nu går lige om bag kameraet, så har vi hængt hylder op i skatmor kommer. Jeg gik, hun er begyndt at opfatte, når vi sådan går lidt væk fra hende, så sidder jeg her. Vi har hængt hylder op her over sofaen og ligesom lavet sofaen om og fået et tæppe på, og så ligger hun og leger her, og sådan ser det ud. Nu går mor lige lidt herned, ikke? Så det ser sådan her ud. Lige nu i stuen, der skal selvfølgelig tænke på hylderne. Jamen, jeg kommer nu. Og så tæppe her, så maler vi det her bord hvidt. Og vi maler den her hvid også. Og ude i køkkenet her, der skal vi have sådan en skinne op, hvor vi skal have vores lamper hængende. Så lige nu har vi ikke så meget lys. Vi laver lige lidt mad. Men ja, det er i hvert fald opdatering hernede fra. Og i morgen, der vil jeg prøve at vise jer tingene i dagslys. Og hvordan det ser ud ovenpå. Men jeg synes, det er blevet rigtig hyggeligt med hylderne. Så får vi handlet, badeværelseskab og lys til stuen, og børnene har det for fedt. Nicolaj er knap så meget. Nicolaj er knap så meget. Wow, mit hår. Det er et par dage senere, og jeg tænker, at jeg lige vil afslutte vores sådan, flytteblok med ligesom bare lige at vise jer, hvor langt vi er nået med sådan, de rum, vi er i. Jeg tænker ikke, jeg behøver at vise jer kælderen, fordi der er ikke så meget at se ud over sådan en flytterod og det, vi mangler. Det første, vi lige starter med, og vise jer, det er stuen. Vi har fået hængt hylder op, som jeg tror, jeg har vist, og sofa, og ja, der sad lidt rod og sådan noget, men i dag, der skal vi have lampe op, og den ligger herovre. Så den sætter vi op senere i dag. Køkkenet ser jo egentlig rimelig godt ud, der kom lamper op. Vi skal lige have dem sådan fordelt, så de har samme mellemrum. Men det ser fint ud. Vi mangler bare lige at få nogle opslagstavler og nogle billeder op og sådan lidt, og så skal det her sorteres, fordi det er jo et stort rod. Så kommer vi ud i gangen, og den er jo egentlig også færdig, ud over jeg gerne vil have spejl og sådan nogle ting. Derude, det er ikke færdigt, sådan ligesom vores bryggers indgang. Så kan vi lige hurtigt drøne ovenpå. Men som I kan se, så er badeværelset også sådan okay, ser det ud. Vi mangler lige at få det her skab hængt op ved siden af skabet med spejl også. Det gør vi i dag i Lunas værelse ruder. Det skal bare sådan ryddes op og ordnes. Vores garderobekontor er også bare sådan rodet. Og skal også ryddes op. Og så har vi nogle kasser, vi skal have tømt. Vi får et møbel ind ved siden af. Og så skal vi måske have noget herover. Det ved jeg ikke helt endnu. Men ellers ser det jo også nogenlunde ud. Og så er der vores soveværelse, som egentlig er også rimelig done. Vi mangler at få fjernsyn hængt op her. Og så får vi en til de hvide her. Til nogle af de der ting der, fordi det er da ikke så kønt. Så ja, det er jo sådan set alt for den her flytning. Resten kommer I til sådan at se i mine andre vlogs, fordi jeg har tænkt mig fra nu af, eller sådan nu her, og et stykke tid frem bare at filme sådan en vlog hver uge, sådan hvad der sker. Så der kan I selvfølgelig altså bare følge med, og så skal jeg også op på mit blogger-game igen, men altså, jeg arbejder på det. Jeg har lidt mere overskud her for tiden efter vi flyttede, så må ikke snart der kommer noget. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi I så med i den her flyttevlog. Hvis du kunne lide den, så husk endelig at give et like. Husk at subscribe til min kanal og alt det der. Indtil vi ses i min næste video, så må I selvfølgelig bare have det rigtig, rigtig dejligt. Hej hej.